I denne film fortæller jeg om, hvordan familielivet, kønsrollerne og især kvindens rolle i samfundet udviklede sig i perioden 1945-73. Men vi begynder med en sang om bananer. Vi har talt på knapperne, suget lidt på lapperne. Vi har stået i en kø for at få lidt hø. Vi har røget dansk tobak, hørt så meget pølsesnak. Og i ærbarhed og tugt har vi savnet frugt. Men når der kommer en båd med bananer, så har vi glemt alle sorger og savn. Og den kan komme langt før end vi aner, og lægge til i en ventende havn. Sådan lød andet vers af den folkekære skuespiller Ib Schønbergs populære revyvise, Når der kommer en båd med bananer. Sangen blev populær i 1945 og fangede ønsket i befolkningen om mere festlig hverdag med adgang til mere luksus end den, som man havde kendt under besættelsestiden, der havde været præget af rationeringer og økonomisk smalhals. De første år efter besættelsen blev dog ikke den forbrugsfest, som mange havde håbet på, og rationering på dagligvarer såsom kaffe og sukker fortsatte således helt frem til 1952, og på luksusvarer såsom personbiler varede rationering ved helt frem til 1957. I de danske familier var det i høj grad kvinderne, der havde det daglige ansvar for at få husholdningsøkonomi til at hænge sammen. Og i slutningen af 1940'erne arrangerede de danske husmorforeninger ved flere lejligheder demonstrationer mod rationeringen, stigende fødevarepriser og høje huslejer. Demonstrationerne med over 10.000 primært kvindelige deltagere viser, at kvinderne på denne tid også engagerede sig i samfundet og tog politisk handling ved at organisere sig i foreninger såsom Danske Husmødres Forbrugsråd eller Mødrehjælpen. Det var dog en politisk deltagelse knyttet op på og tæt sammenvævet med rollen som husmor og moder, som var det alt dominerende ideal for kvinder i samfundet, selv for de kvinder, der ikke kunne honorere det. En kvindelig politiker var i 1940'erne, 1950'erne og 1960'erne således stadig et særsyn, hvilket for eksempel tydeligt ses på dette fotografi af Jens Otto Krags første regering, nedsat i 1962. I 1950'erne blev både den nationale og den gennemsnitlige danskers økonomi dog bedre, og for slutningen af 1950'erne kom efterkrigstidens højkonjunktur for alvor til Danmark. Et økonomisk opsving, der i 1960'erne førte til en hidtil uset vækst og en rekordlav arbejdsløshed. De bedre økonomiske tider og udbygningen af velfærdsstaten førte også til markante ændringer i de danske familieliv. For eksempel blev den såkaldte kernefamilie nu normen, da øget velstand og velfærdspolitiske tiltag, såsom folkepensionen og hjemmehjælpen, muliggjorde, at de ældre nu ikke længere var afhængige af deres familier, og det derfor ikke længere var en nødvendighed at bo flere generationer sammen. De nye familiemønstre har sat sig tydelige spor i dansk arkitektur. Enfamiliehuset i byens forstæder blev en opnåelig drøm for mange familier, og overalt i Danmarks forstæder blev der bygget de såkaldte typehuse. Disse var typisk i et plan med gule mursten og sort eternittag. Her kunne familien få egen have og børnene hver sit værelse. Det økonomiske overskud muliggjorde også, at mange gifte kvinder kunne leve fuldt op til idealet om den hjemmegående husmor og helt fravælge erhvervsarbejde. 1950'erne og 1960'erne kan således i høj grad beskrives som husmoræren. Et ideal, som vi også ser Socialdemokratiet understøtte på disse to valgplakater, hvor de under sloganet Arbejde og Tryghed netop lover vælgerne at arbejde for et samfund, hvor manden har et stabilt job med en løn, der kan forsørge børn, såvel som den hjemmegående hustru. Elsk din mand og stop hans hoser, så bliver dit liv en dans på roser. Sådan stod der i mange unge pigers poesibøger, heriblandt min egen mors fra 1963. Det lille rim afspejler, hvordan husmoridealet blev givet videre til den næste generation af kvinder. Men drømmen og idealet om et liv som hjemmegående husmor begyndte dog langsomt at blive udfordret af andre kvindeidealer, og fra midten af 1960'erne steg både kvindernes erhvervs- og uddannelsesfrekvens. Min egen mor valgte således som mange andre kvinder og unge fra ikke-akademisk baggrund, født omkring 1950, at tage en gymnasiel uddannelse. Den øgede kvindelige erhvervs- og uddannelsesfrekvens betød dog ikke væsentligt mindre kønsopdelte liv. Kvinder tog nemlig sjældent samme uddannelser som mænd,
og blev ej heller ansat i samme stillinger. Mange kvinder fik således job knyttet til den hurtigt voksende velfærdsstat, f.eks. som sygeplejerske, pædagog eller hjemmehjælper. Og selv i den private sektor blev kvinder typisk ansat til at varetage andre funktioner end mænd. Husmoridealet forsvandt heller ikke, selvom kvinderne fik erhvervsarbejde. For mange kvinder betød livet som udarbejdende et liv med dobbeltarbejde, hvor de både varetog de klassiske husmorforpligtelser i hjemmet og et erhvervsarbejde. Et forhold, der betød, at mange kvinder valgte at gå på deltid for at få hverdagen til at hænge sammen. Fortællingen om kvindernes indtog på arbejdsmarkedet i 1960'erne er således også fortællingen om deltidsarbejdets fremkomst. Ligeledes gav de udarbejdende kvinder anledning til diskussion, og i aviserne blev det diskuteret, om udarbejdende mødre ville føre til forsømte børn. Således kom termen nøglebarn også ind i debatten, der henviste til de børn, der havde et husnøgle bundet om halsen, da der ikke var nogen hjemme til at lukke dem ind. Vask kun din egen sok, stod der med versaler på et af de skilte, som en gruppe kvinder havde med til aktion på Strøget i København den 8. april 1970. Kvinderne protesterede mod skønhedsindustriens kvindesyn og de gamle kønsnormer, hvor kvinderne stod for alt det huslige. Mændene skulle kort sagt lære at vaske deres egne sokker. Aktionen er kendt som den danske kvindebevægelse, Rødstrømpebevægelsens første. Bag den stod en gruppe kvindelige universitetsstuderende, flere med baggrund i studenterbevægelsen, men som følte, at de var nødt til at organisere sig særskilt. Rødstrømpebevægelsen udviklede sig hurtigt til en landsdækkende bevægelse med kvindegrupper og aktiviteter i stort set alle større byer i Danmark. Med så bragte de nye idéer om, hvad kvinder kunne og måtte. Således var det for eksempel Rødstrømperne sammen med fagbevægelsens kvinder, der i 1973 var med til at sikre de første overenskomster med ens takster for mænd og kvinder. Ligeledes var Rødstrømperne med til at bryde de normer, som før havde gjort det svært at forestille sig kvindelige politikere som andet end en sjældenhed. I de næste årtier voksede andelen af kvinder i Folketinget således stødt. Kønsopdelingen på arbejdsmarkedet har dog sat sig fast, og i dag taler vi om et nordisk ligestillingsparadoks, nemlig at vi i Norden har verdens højeste uddannelses- og erhvervsfrekvenser for kvinder, men stadig har et stærkt kønsopdelt arbejdsmarked.